Hej og velkommen til Børnehuset Bølgen. Vi er en integreret daginstitution med plads til 45 børn og 10 medarbejdere fordelt ud på stuerne. Jamen, vi synes, det er en rigtig god oplevelse at aflevere Oscar her i Bølgen, fordi de voksne simpelthen er så imødekommende og altid tager glædeligt imod ham om morgenen. Jeg synes, det er rigtig godt at have mine børn her i Bølgen, fordi jeg synes, der er sådan en rigtig god stemning her i børnehuset. De er rigtig gode til at være nærværende for vores børn her i Bølgen, og det er virkelig dejligt, og de er gode til at fortælle os, hvis der er et eller andet, vi skal vide. Så ja, vi føler os altid trygge og glade for at aflevere vores barn her. Det er meget simpelt at være forældre heroppe. Vi ved, at vores børn har nogle gode relationer, og det er et trygt sted, og de bliver afleveret. Det vigtigste for os er det inkluderende fællesskab, og hvor der er plads til alle børn. Vi arbejder dagligt på, at alle børn bliver inkluderet og bliver anerkendt af både de andre børn, men også de voksne. Samtidig så vægter vi også trivsel rigtig højt, og det er vigtigt, at alle børn trives hos os. Det skal være rigtig sjovt at gå i Bølgen, så derfor vægter vi læring gennem leg rigtig højt, og derfor er dagligdagen bestående af en bred vifte af store aktiviteter for både de små i vuggestuen, men også børnehaven. Vi prøver at inddrage børnene i aktiviteterne, så børnene også får lov til at få noget medbestemmelse. Vi er super glade for at have vores barn her i Bølgen, og når vores venner de spørger sådan, hvor skal vi sende vores børn hen, så siger vi altid prøv lige Bølgen, fordi det er et mega godt sted at være.